om den dame ganske ud af sig selv. Det var jo falsk reklame, at når livet går på hel, så står man klar med hjælpen, man kan blive boende i sit hjem. Nu er den gode fløjten af hunden gået i glem. Hun sparer og linser fuld bag sit gardin. Må de snart dukke op med hendes medicin. Den gamle mand med stokken, han er kold som en sten. Han har fået tjek på bokken, nu er der kun det skide ben. Han mister let balancen om at klamre sig fast til en stang på væggen, han vil ikke lægge til last. Men det var nu alligevel en hyggelig tid, dengang hjemmehjælpen er til kigget forbi. Det er slut nu, de må klare sig selv. Det er slut nu, de skal spares ihjel. Men når de går med stop og skal til at prøve det selv, så er der sikkert kommet andre til. Frem mod alderdommen, glæden den er stor. Men der skal bygges broer, og en tunnel i står her. Og de svageste bliver glemt, de er jo ikke så meget værd. Det er slut nu, nu har vi fået nok. Det er slut nu, løftes i flok. For nu tager vi en stok, og så går vi amok. Så kan der endelig komme andre til.